Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til anden episode af den danske Road to Glory. Tusind tak, fordi I kommer tilbage, og fordi I vil blive med at besøge kanalen her. I den her episode, der skal vi spille 4 kampe og gøre vores Division Rivals placement matches færdige. Hvilket altså placerer os i en division og giver os nogle coins i slutningen af episoden. Som I kan se her, så ser vores hold sådan her ud lige pt. Med Tolisso, Fekir og Gamero, som vi har købt i sidste episode. Og så har vi sat legespiller Christian Eriksen ind sammen med Rodrigo, Sydney og den anden spanske forsvarsspiller, nu kan jeg ikke huske hvad han hedder, på bænken. I forsvaret, og så med Pierre-Emerick Aubameyang på bænken. Slet ikke en dårlig super så her. Den første hold vi spiller mod, det er Ousmane Dembélé, Joao Felix, Porto, Coutinho, Fekir, Modric, Umtiti, Digne, Kepa, Marcelo, Neto. Et rigtig fornuftigt hold. Dog ikke meget pace i det centrale offensiv, men det gør slet ikke noget, han får den ind på Fekir, Sydney. Og så sparker han direkte op i kort hjørne med Coutinho. Et rigtig godt mål faktisk. Her får vi på Mateta, lægger bolden af på Gamero og får den i dybden igen. Og så finesser han den simpelthen uden om keeperen. Det er slet ingen sag for Mateta. Rigtig god bold. Rigtig godt opspil, rigtig godt sparket. Her ser vi simpelthen, at vi mister forbindelsen til vores modstandere. Han var godt nok foran 2-1, men den kamp her, den resulterer altså hverken i en vundet, tabt eller uafgjort kamp. Men vi får coins for det, og med dem går vi ud og køber Iñaki Williams til at erstatte Mateta i vores startopstilling. Iñaki Williams, der er rigtig hurtig og rigtig meget fysik, er helt sikkert en opgradering på vores hold her. Så umiddelbart så ser vores hold sådan her ud, inden vi går ind i den næste Division Rivals kamp og den første Division Rivals kamp i den episode her, der tæller. Det er simpelthen mod Lukaku, Nainggolan, Fred, Daniel James, Rodrigo, Wants to Watch, Ødegaard. Så har vi Diego Carlos, Militao, Jesus Navas, Wan-Bissaka og Neto. Fred er rigtig OP og Wants to Watch. Ødegaard slet heller ikke lovligt kort. Lukaku vender på en tallerken og sparker med sit dårlige ben i korthjørnet. Det hjælper heller ikke, at vores målmand ikke ligefrem er Thibaut Courtois dernede. Der får vi bolden i dybden til Iñaki Williams, og han er ikke god på sit venstre ben, så han lægger den ind til Kevin Gamero, der simpelthen gør det til 1-1. Og vi udligner simpelthen her med en glidende tackling fra Kevin Gamero. Slet ikke et dårligt opspil, og slet ikke en dårlig afslutning. Her får vi bolden på Soumaré over på Fekir, der ligger den i dybden til Gamero, og han slotter den bare lige i modsat side. Slet ikke dårligt sparket ind, og en vanvittig god aflevering af Fekir. Det er rigtig fornuftigt opspil, og det resulterer i en 2-1-føring til Road to Glory. Han prøver også at pause den her. Det får han ikke lov til før efter vi har scoret. Vi får den læg ind. Det bliver afvist. Soumaré lægger den dybden til Eriksen. Eriksen dribler op, lægger den på Soumaré igen. Han lægger den ind til Gamero, og han lægger den dybden til Fekir, og Fekir sparker den sikkert ned i venstre hjørne. Og så snakker vi ikke mere om det. Det er simpelthen det fornuftige afslutning. Rigtig god bold. Han er god på begge ben. Bare læg den ind til ham, så scorer han. Det er helt sikkert. Her får de til gengæld et counterangreb ude på Iñaki Williams, men det er ligegyldigt. Kampen er simpelthen over, og vi vinder den 3-1. Det er vores anden Division Rivals sejr i vores placement matches, så det er slet ikke dumt. Vi ser 2 mål på Gamero, 1 på Fekir, og assist til alle vores fronttrio der med Fekir, Gamero og Iñaki Williams. Det giver simpelthen 1153 coins mod en futstifter her. Næste kamp vi spiller er Pogba, Van de Beek, god midtbane der, så Zaha, Greenwood, Rodrigo, Richarlison, Bailly, Zouma, Wan-Bissaka, Luke Shaw og det giver. Man kunne godt snyde til at tro, at det var en Manchester United-fan det der. Og så får Fekir bolden, ligger på Gamero, og så sender han den i dybden til Iñaki Williams i hans debut, der skubber defenderen af, og så finesser den. Det gør han ikke, han sparker den kort i hånden. Det er simpelthen rigtig godt sparket ind. Rigtig godt angrebsspil af Iñaki Williams, og der har forsvaret og målmanden ikke meget at gøre. Iñaki Williams får bolden igen, tager et langt træk ud med forsvarsspilleren, og den sparker modsat, brænder, og så er Fekir ved bedste stolpe til at gøre det 2-0. Han tager bolden med, løber ud og fejrer det. Løber lige gennem stolpen og fejrer det med Christian Eriksen og Iñaki Williams. Slet ikke noget dårligt mål. Gamero får bolden, dribler lidt over, og så ligger han lidt dybere til Fekir, der sparker med sit venstre ben og i modsat hjørne. Slet ikke dårligt spillet. Farligt opspil og endnu farligere at sparke ind af Fekir. Fekir får bolden igen ud for feltet, slår den modsat hjørne, og så står det lige pludselig 4-0 til Road to Glory. Men vi stopper ikke der. Det bliver til 5-0. Iñaki Williams. 6-0. Iñaki Williams. 7-0 Fekir, og 8-0. Nej, det gør det ikke. Jo, det gør det.
står der 8-1, undskyld mig, ikke 8-0. Og det bliver simpelthen en 8-1 sejr mod en fudstifter. Og det giver os 1186 coins. Med de coins går vi ud og investere i Marcos Llorente. En helt meta-spiller. En spiller, der er altså meget, meget populær i det spil her. Så vælger vi også at sælge Tolisso. En spiller, der har været rigtig god for os, men vi kunne sælge ham for 500 coins mere, end hvad vi har købt ham for. Og med de coins går vi ud og køber vores tredje spiller i den her episode, nemlig Philippe Coutinho, en 5-star skiller med 4-star weak foot til vores centrale midtbane. Vores hold ser altså sådan her ud nu. Vores midtbane og vores offensiv er rigtig, rigtig stærk, og jeg føler næsten, at vi kan spille op med de fleste hold her. Så møder vi det hold her. Så har Rodrigo, Kai Havertz, Fabinho og Wijnaldum 3 af de bedste midtbanespillere i spillet. Så har han Bale, Davinson Sanchez, Laporte, Ben Chilwell, Semedo, og jeg kan ikke huske, om han er på mål nu. Det gør jeg måske. En farlig tackling der. Lorenzo, han trækker et frispark. Det sætter vi simpelthen Christian Eriksen på. Han sætter den lige over stolpen. Han er kendt for sin frisparksegenskaber. Så nedad med den. Og så lige op i hjørnet. Det er simpelthen... For det første er det første frisparksmål, vi har skåret ind i serien her. Men det er også det, der gør det til 1-0 til den danske Road to Glory. I vores... Hvad er det tredje Division Rivals kamp i den her episode. I den her Deplacement vs. 4. Inaki Williams scorer simpelthen her på et hovedsted. Hætter den lige ned i jorden. Ned i højre hjørne. Sådan en lille lækkert L1 R1 hætter. Slet ikke noget dumt mål. Han generober Inaki Williams på den. Han prøver at finde næsten ud af keeperen. Tømmer den igen. Løber frem. Og sparker modsat hjørne. Det er slet ikke dumt. Det er rigtig godt genpresset vores hold. Det starter også det hele med en generobring. Slet ikke dumt. Inaki Williams. La Croqueta. Lægger en skråt bagud. Og så finesser han den over på Gamero, der finesser den i modsat hjørne. Og så står det lige pludselig 4-0. Og jeg mener faktisk ikke, at vores modstander her, Lucas OTG, han spiller meget længere. Her er vi simpelthen inde. Timo Werner, Kai Havertz, Sissoko, Fekir, Valverde, der er en spiller, jeg rigtig gerne vil have. Så Lenglet, Militao og Oblak. Der er de bedste tre der. Rodriguez får bolden, og han scorer simpelthen det første mål i den her Road to Glory. En spiller, der har været rigtig solid for os defensivt, og nu også offensivt. Skår på sit venstre ben i modsat hjørne. Coutinho her, for at vi se, hvad han kan. Lægger på Gamero. Gamero lægger ned på Eriksen og får den igen, og så sparker han den med et L2 finish over i modsat hjørne. Det er slet ikke noget dumt spark, og det gør det altså lige pludselig til, hvad er det, 2 eller 3-0 nu. Jeg kan snart ikke med det 2-0. Kan Havertz få bolden ind på Gamero, der simpelthen får en lille sløset hætter ind over linjen. Og nu scorer han altså også imod os, Gamero. Det er uheldigt. Coutinho får bolden herovre på Llorente. Llorente ligger ned på Fekir. Fekir vinder og lægger en løb til Aubameyang. Og han gør det, han er blevet skiftet ind for, nemlig at score mål. Det han er allerbedst til. Og det gør det simpelthen til 3-1. Vi skifter ham simpelthen ind, fordi vi er bange for, at han begynder at udligne lige pludselig. Så kommer Coutinho her. Rainbow flick over forsvarsspilleren. Så jonglerer han ind forbi forsvarsspillerne og finesser den i modsat side. Det er slet ikke en dum tur af Coutinho, der simpelthen lige tryller ind og ud og over samtlige forsvarsspillere på vores modstandere. Slet ikke noget dårligt hold. Her ser vi Werner vinder. Han får bolden, hvor han overhovedet ikke må. Det er der, han er allerbedst. Men selv Werner kan ikke besejre det her fantastiske hold, og vi vinder kampen 4-2 på en match rating af 9,0 af Christian Eriksen. Der står godt nok her, at vi taber den 4-2, men vi vinder den godt nok 4-2. Jeg ved ikke lige, hvorfor det vinder sådan der. Den står også vundet over, og jeg mener faktisk også, at det står noget kommer lidt længere ud. Vi får 659 coins for det i hvert fald. Der står det også. Og du kan så også se ned i staten, hvad det bytter om. Og det gør altså, at vi vinder samtlige 5 placement matches og bliver placeret i Division 2. Nej, det kan ikke gå godt. Vi får simpelthen 124.000 coins at bruge på det hold her. Så nu vil jeg selvfølgelig gerne høre jer. Hvem skal jeg købe? Sidst vil jeg gerne lige takke jer mange gange, fordi I har set med, fordi I har set det hele til enden. Så vil jeg gerne bede jer om at efterlade en kommentar, skrive hvad som helst, som nævnt, like videoen, og så smadre den der subscribe-knap, så jeg kan se, at I nyder og kan lide lidt af det, hvad der bliver lavet her. Så mange tak fordi I så med. Hej hej.